Hvis jeg skal hæfte, sådan som jeg har her, hvor jeg er gået fra den ene farve til den anden farve, så gør jeg det, at man kan se, at der er jo et hul her, og så for at starte med at få det lukket, så skal jeg jo hæfte på kryds. Så tager jeg min nål og tager den, jeg har til højre på her. Og så går jeg ind, og så syr jeg med kastesting. Og når jeg nu har den turkise farve her, så syr jeg i de masker, der ligesom har den farve. Så her går jeg ned og finder en maske her, og så syr jeg et sting. Og jeg tager det næste sting. Og sådan kan man sige, at jeg syr med kastesting hen og hæfter den her tråd. Og jeg syr cirka sådan det, der svarer sådan til 7 cm. Hvis nu man gerne vil gøre det lidt hurtigere, så kan man gøre det, at man synes, at man kan gøre flere på en gang. Så går man ned i 2, 3, 4, 5, og så kan man sy på en gang. Her er så hæftet den ene, den turkis farve her, med kastesting, og så klipper jeg så tråden af. Så er den hæftet. Og den gule her, den skal jeg så hæfte over til den anden side. Fordi det var vigtigt, at jeg krydsede der, hvor de to tråde mødte hinanden. Og den vil jeg selvfølgelig ikke sy ned i den turkise, den vil jeg sy op i det gule. Så går jeg lige op og finder der, hvor den nærmeste maske er her ovenover. Og så syr jeg hen. Og her prøver jeg så at sy mange på en gang. For så synes jeg måske, at det går lidt hurtigere. Så trækker jeg min tråd. Og så har jeg hæftet den. Så kan jeg klippe den af. Når man hæfter med kastesting, så er det lidt synligt på vrangsiden.